Films TV sponsoreres af Company Pictures. Velkommen til Films TV. I sidste uge havde den danske dokumentarfilm Armadillo premiere, og den allerede solgt mere end 20.000 billetter, og dermed erobret førstepladsen på biografernes hitliste. Filmen gransker de danske soldaters indsats i Afghanistan, og i denne her uge udkommer en helt ny dansk film, som også sætter spot på et par aktuelle og betydningsfulde emner. Der er tale om den danske ungdomsfilm Min Bedste Fjende, som handler om magtmisbrug og mobning. Og vi anmelder den og ugens andre nye premierefilm. Vi taler med folkene bag Min Bedste Fjende, og så besøger vi også premieren på filmen. Velkommen til. I'm having a hot flash. You're fine. Seriously, they're starting. Look, you're on a camel in the middle of the Arabian desert. If you're not having a hot flash, you're dead. What do you think? This is fabulous. That's my phone. Oh my God, it's my phone. Who's her long distance provider? Hello, Harry. What have you been doing? I woke you up. Harry, wait. You're going in and out. Oh, can you hear me now? Harry? Miranda, I'm home! De er tilbage alle fire. Carrie, Charlotte, Miranda og Samantha, de sprælske heltinder fra Sex and the City TV-serien, som nu slår gækken løs i deres anden spillefilm. Vores anmelder Søren Ilved mener dog, at franchisen har efterladt den sidste smule charme og sjov i indkøbskurven, og nu blot fortsætter som en slags parodi på sig selv. De berømte piger er ikke længere kvinder af kød, blod og botox, men er nu blot reduceret til en gruppe personlighedsløse mannekinder, der som omvandrende tøjstativer skal sælge produkter i denne meget lange reklamefilm for alverdens gejl. I betragtning af, hvilket vid og friskhed der var over de gamle tv-afsnit, er dette en temmelig udbrændt affære. 2 stjerner. Franske forviklinger er et fransk komediedrama om 4 par og 3 singler, der mødes til en kæmpe middag med adskillige skeletter i skabet. Søren Ilved fortæller i sin anmeldelse, at som en ensemblefilm med skuespillere i 40'erne, er der noget meget fransk og i grunden temmelig traditionelt over denne samtalefilm, men samtidig er den også en af den slags sjældne værker, hvor man får lov til at være i stue med nogle intelligente mennesker, der rent faktisk har noget at sige. Af den grund står den også i åbenlys relief til de utallige amerikanske romantiske komedier, der af uransagelige årsager altid befolkes af idioter. Filmen er rodet, og historierne er som sådan ret banale, men det er livet jo nu engang også så ofte. 4 stjerner får Franske forviklinger. Den italienske film Rød som himlen handler om den 10-årige Mirko, som er vild med film, men mister synet i en ulykke. Filmen foregår i 1971. Dengang behandlede de italienske love blinde som håbløst handicappet, der ikke kunne få lov til at gå på offentlige skoler. Mirko bliver derfor smidt på en institution, hvor han får fat i en båndoptager og begynder at lave sin helt egne historier ved at splejse dele fra forskellige bånd sammen. Morten Valgaard Just er meget begejstret for filmen, som han giver 5 stjerner og betegner som en klassisk opbruds- og udviklingsfortælling pakket ind i et magisk, barnligt sanseunivers, der behager os lige så meget som det mishager den reaktionære katolske verden. Ugens sidste nye premierefilm er Min Bedste Fjende. I en tid, hvor det vrimler med uopfindsomme genindspændinger som Far til 4 og Min Søsters Børn, og kommercielle fadæser som Guldhornene og Bøllebopfilmene, kommer Mit Bedste Fjende som et lyn fra en klar himmel. Det er simpelthen en af de bedste danske ungdomsfilm i årvis. Filmen fortæller historien om drengene Alf og Toke, som bliver prylet og trynet af deres klassekammerater. Men en dag får de nok og begynder at give tilbage af samme mønt. Konflikten eskalerer, og til sidst bliver det svært at se, hvem der er ens ven og hvem der er ens fjende. Filmen kan passende beskrives som et mismask af Fluenes Herre og Fight Club, tilsat et strejf Zappa og en snært Billy Elliot. Filmen understreger med rammende alvor, at handlinger har konsekvenser. Danske ungdomsfilm er ellers ofte glade for at løse dilemmaer med pludselige trylleslag og rosenrøde slutninger, som behandler de unge tilskuere som uforstående spædbørn. Æstetisk er filmen enormt gennemført. Det er genialt, at man praktisk talt aldrig ser de voksnes ansigter og kun sjældent hører deres stemmer. På den måde suges man endnu mere ind i børnenes eget univers. Selv når filmens sidste akt løber ved for længe og forvilder sig ud over troværdighedens grænser, fastholder Nikolaj Støvring Hansen og Rasmus Lind Rubin vores interesse i hovedrollerne med 2 naturtro præstationer, som summer af liv og energi. 5 stjerner får Min Bedste Fjende. Udover at sætte spot på mobning og magt,
stiller min bedste fjende også skarp på den indflydelse, som tegneserier har på deres unge læsere. Derfor synes vi, det var passende at slå et smut forbi den danske tegneserieforretning Fantask, hvor vi mødte instruktøren Oliver Ussing og manuskriptforfatteren Søren Grinderslev Hansen. Læser I selv tegneserier? Dykker I tegneserier? Det er et godt spørgsmål. Jeg har gjort det meget. Jeg læser faktisk ikke så meget mere. Men man er jo opvokset på det. Læser du? Jeg har læst Anders Sand, men jeg har aldrig dyrket det på den måde. Overhovedet nej. Da vi skulle i gang med filmen, der tænkte vi, altså der sker jo nogle vilde ting i virkeligheden med unger, der slår hinanden. Og lige nu, lige for nylig, er der en pige, der har stukket en kammerat i skolen ned, ikke, med en kniv. Vi tænkte, det er for usandsynligt til fiktion nærmest. Så vi valgte faktisk kun at bruge vores egne oplevelser. Så alt det, der er med i filmen, det er noget, vi har oplevet selv. Skruet lidt op noget af det, ikke? Jeg kan så for eksempel, at det der med, at der er en dreng, der bliver skudt med romerlys i filmen, det kan jeg så afsløre, det blev jeg. Og det gør ikke så ondt, som vi har gjort det til i filmen. Okay. Jeg tror, jeg besluttede, at hvis vi skal gøre det her, så kan vi lige godt gå lige ud og lade være med at pakke noget ind. Og vi havde nogle historier fra virkeligheden, altså, og det var bare at tage dem altså, og vores egne erfaringer, og så sige, jamen, hvordan er det? Og så genskabe den følelse, om ikke andet. Så vi har dramatiseret vores egne situationer, kan man sige. Det vi selv har oplevet. Vil du ikke sige? Jo. Okay. Altså, jeg har en episode med en vinter, hvor jeg hele vinteren igennem ligesom blev smadret med snebolde. Hver dag efter skole, ikke? Altså på vej hjem. Altså, det var bare en tid, hvor jeg husker, altså hver morgen, jeg vågnede, så havde den der frygt, som Alf også oplever i filmen, det her med, altså, bare det at stå foran skolens porte, var ligesom bare en udfordring i sig selv at gå ind. Løsningen er nok ikke at tale om mobning, men at tale om alle de andre ting, som faktisk fører til mobning, som er magtmisbrug, som er skæve sociale fordelinger, som kan være behov for at hæve sig. Altså, der er jo ikke nogen, der er onde. Selv mobberne har jo bare behov for at hæve sig selv, ikke? Og det giver sig udtryk i mobning. Olivers grundidé er Fluernes Herre, og så kom jeg ind og foreslog, der skulle noget, at det skulle blandes sammen med Fight Club, simpelthen fordi at det var en oplagt mulighed og simpelthen se, hvordan at magten eskalerer til deres eget lille univers, ikke? Hvor de ligesom skaber deres eget forum af vold og terror. Altså, der har nærmest ikke været noget i øjenhøjde med den her målgruppe siden Zappa, vel? Det er stort sagt, men jeg synes, faktisk, at man kan sige, at man skal ligesom ikke, vi synes, at magi og fantasi og sådan noget er jo fantastisk, men vi synes også, at det kan misbruges i film, hvis man lyver til unger og siger, at verden er okay, hvis du bare lige, alle er specielle indeni. Er vi det? Altså, måske er vi ikke specielle, vi skal finde vores indre styrke. Det synes vi var federe at lave en film om, at man skal have et højt selvværd, ikke? Det er ikke nok med en høj selvtillid. Men vi synes, altså, folk skal rystes for at de tænker, ikke? Og vi synes, at tingene skal være spændende. Vi gider ikke lave sådan noget, som er lidt her og lidt der, noget med noget og helt flat, ikke? Det skal ligesom være, det skal have nogle spidser og være spændende at se på. Altså, der er jo rigtig mange af de her unger, der ser, at det gør vi selv. Så vi har en meget bred smag. Vi ser alle mulige ting. Og vi ser ting fra sår til, vi ser altså alt. Og så tænkte vi, jamen, hvad nu, hvis man skal jo hive folk i biografen, det skal også være spændende at se på. Og så hvis man samtidig kan snige noget andet ind i filmen. Jeg kan ikke lide ordet budskab, men at man kan ville noget med filmen. Vi vil jo gerne noget med filmen. Jeg synes ikke, at sårfilmene vil noget, for eksempel andet end at fortælle os, at verden er dum, og der er masser af psykopater derude, og man skal være bange. Vi har skrevet en hel storyline for selve den tegneserie, der er, og uddybet universet i nærmest en stor håndbog. Og så har vi så efterfølgende tilpasset den historie til selve filmens manuskript, og fået lavet tegneserien til af en manga-illustrator, der hedder Ignacio. Man kan se nogle af siderne, de gentager. Det ved jeg ikke, om man kan nå at se. Men
Vi har kun fået tegnet 28 sider. Det er dem, der ligesom er med i filmen. Nu ødelagde jeg lige illusionen om, at de findes. Altså faktisk kan man sige det om hele filmen, fordi vores måde at lave det på var at skrabe alt lyd væk, som ikke var nødvendigt, og bygge det hele op fra bunden med rigtig mange lag. Sådan så virkeligheden også kom til at ligne tegneserien en lille smule. Der er for eksempel en masse tordenskrald og sådan nogle klokker og sådan noget i selve filmen, som er dem, som er med i tegneseriedelen. For ligesom at binde det hele sammen på den måde. De slår på os. De spytter på os. De griner af os. Jeg er træt af at blive valgt til sidst i fodbold. Jeg er træt af, at pigerne tror, jeg er usynlig. Jamen, sådan er det bare. Der er ikke så meget, man kan gøre ved det. Vi to, vi hører ikke til på bunden. Vi kan vinde over Mathias, hvis vi står sammen. I weekenden blev vi også inviteret ud til filmens premiere i Empire Biografen i København. Og her mødte vi flere af filmens skuespillere. Hvad var der noget specielt med netop den her film, der sådan gjorde, at du fik lyst til at være med? Jamen, det var sådan meget speciel rolle. Man skulle både være sådan sød og bange og grov og ond til sidst og sådan noget. Så det var meget spændende rolle. Altså, jeg har prøvet at blive mobbet der, da jeg gik i fritidshjem, og så har jeg prøvet at blive mobbet lidt i 0. Jamen, jeg synes den sender et ikke godt budskab, men altså, den fortæller noget om hvad der sker, som voksne ikke ved. Fede var jo, at de spiller jo helt fantastisk. Altså det er ligesom, så slapper man jo helt af, når man møder nogen, der er så... Altså, det var meget nærværende, det var meget rørende og meget voldsomt. Så jeg skulle bare, altså, jeg var der bare. Altså, det var som om, at de var en klasse. Altså, der var ikke sådan noget med, at nu var vi under filmoptagelser eller... Så det var sådan meget nemt egentlig på en eller anden måde at være sammen med dem. De var sammen om det, og jeg var klasselæreren, og det var forholdet med dem. Altså, jeg synes ikke, det her handler om mobning. Det her, det handler om magtkamp. Det handler om... Det er meget voldsomt, det her. Altså, mobning kan jo komme i forskellige lag på en eller anden måde, og det kan være kraftfuldt. Altså, det her, det er virkelig noget, der rammer på et helt andet plan. Fordi mobningen, så tænker jeg på, at ja, jeg er der blevet mobbet, og der er nogen, der har sagt noget grimt til mig, og jeg er blevet mobbet over, og så var jeg lidt for tyk der, eller så var jeg lidt for høj, eller så var jeg for klumpet, eller bare dum, eller ikke kunne finde ud af at læse, eller... Altså, alle de der ting der, er man jo blevet mobbet med, men det har ikke været noget, der har fået mig ud... Det har ikke været så voldsomt for mig, at det har fået mig ud i, at det tog over, vel? Jeg har ikke været den i klassen, som... Det har heller ikke oplevet min klasse. En, der virkelig blev mobbet så meget, som det her, vi taler om her. Altså, hvor det går hen og bliver faktisk psykisk vold. Altså, på et helt overdrevet plan. Og så dem, der bliver mobbet, så... Eller dem, der får den her vold over sig, psykisk vold, tager så affære og handler. Altså, det er jo det, det handler om. Det der med at tage fat og hævn og tage magten. Jamen, jeg har fundet ud af, at jeg skal lave film om noget, jeg holder meget af. Så jeg ender med at stå i dag og være glad for filmen. Det synes jeg er super fedt. Og så har jeg jo selvfølgelig også er blevet bedre til at lave film. Hvad er det, man siger, man skal gøre noget i 10.000 timer, før man bliver god? Det siger man om musikere, ikke, hvis de spiller violin. Dem, der spiller over 10.000 timer, de bliver gode til det. Man skal jo bare cykle så meget, man kan, ikke, så bliver man god. Det var alt for denne gang på Films TV. I næste uge kigger vi blandt andet nærmere på filmudgaven af 80'er TV-serien A-Team. På gensyn. Husk selvfølgelig, at du kan læse endnu flere artikler og anmeldelser på hjemmesiden, som du også kan diskutere i vores omfattende online-forum.